Når man spiser så meget lækker mad, som jeg gør, så giver det super god mening ikke også at køre energidrik og sodavand, som indeholder kalorier. Det her, det er 6 måneder, alt sammen uden kalorier. Er det ikke bare at sige, lad os se, hvad de kan? Jeg tænker, at vi starter med en decideret klassiker, den hvide Monster. Ærligt, så drikker jeg måske 5 af dem her på en uge. 8, 10, mange. Dufter frist. Lækkert. Lad os se, hvad den kan. Jeg kan godt lide den, fordi den er ikke sådan overdrevet i smagen. Den er bare sådan en lille smule frisk i det. Der er ikke voldsom smag i, men det gør også, at man som sagt kan drikke flere af dem. Den her, tænker jeg, bliver min favorit. Men lad os se, jeg har ikke smagt det af de andre. Og der er det grønne dyr. Ultra Paradise. Jeg elsker, at de skal hedde sådan nogle f***ed op navne altid. Lad os se, hvad den kan. Okay, her er vi virkelig ude noget. Og hvis jeg lukker øjnene og ikke kigger på den, så dufter den grønt. Den dufter som sådan noget, der er syrligt. Som sådan en syrligt slik. Hvilket jeg er kæmpe fan af, by the way. Lad os se, hvad den kan. Den her er heller ikke dum. Faktisk slet ikke. Men jeg synes, den bliver meget aggressiv i smagen, så hvis man drikker for mange af dem. Den er fin nok, den her. Den er lidt aggressiv i smagen. Den er meget syrlig, den er meget intens. Jeg er ikke til at drikke flere af dem her. En gang imellem fungerer. Men som standard, Monster til tasken. Ikke den her. Så går vi videre. Den blå Zero Sugar. Jeg tror, det her er deres originale uden sukker. Lad os se, hvad det kan. Den her, den dufter meget som den originale. Meget, meget intens syrlig. Jeg er egentlig ikke til det. Jeg synes, den originale, den bliver for sprinklervæskeagtigt. Lad os se det her. Den her kan måske fungere med et skud vodka i byen. Lidt ligesom Red Bull. Ellers så vil jeg ikke drikke den. Alt for børne, intens syrlig til, jeg synes, det er lækkert. Selvom jeg bare er en stor glad dreng. Vel. Det bliver sgu for voldsomt, det her. Skal lige have skyllet munden efter den her, mand. Så er der den lille af. Ultraviolet. Fed farve. Den her, den dufter sødt. Den minder mig om sådan noget meget syrligt slik, jeg har fået som barn. Jeg kan ikke lige sætte en finger på præcis, hvad det er, men Vi prøver den her, bandit. Lad os se, hvad den kan. Nej. Er man 12 år og har lige fået 4 dun på hagen, så er det sikkert vildt lækkert. Og jeg ville nok også selv synes det, da jeg var 12. Men sådan en grandvoksen pige som mig, der er den her overhovedet ikke noget, jeg gider. Alt for syntetisk og den kan slet ikke noget, den her. Ultra Fiesta. Den er der faktisk rigtig, rigtig mange, der har anbefalet. Så det gør vi. Det er sådan lidt en ananas-vibe, jeg får her. Mango måske. Mango nærmere. Dufter okay. Den er også okay. Jeg vil sige, lidt kedelig mango-smag. Egentlig er vi lidt henne i den hvide igen. Det er fint nok, den ikke er alt for intens i smagen, sådan, så man kan gå og hygge lidt om det. Den kunne jeg godt finde på at købe igen, men det bliver ikke en favorit. Jeg synes stadig, den hvide holder altså. Så! Den her. Bare på udseendet tænker jeg, og vandmelon. Jeg tænker, vi er ude i sådan en syrlig børnedrik igen. Det glæder mig ikke til. Og jeg kommer til at skulle bøvse helt sygt af alle de her tårer, jeg tager. Det lugter virkelig af det der meget søde vandmelonslik, man kan købe. Okay, den smager bedre, end den dufter, men jeg synes stadig, gå og drikke vandmelon en hel dag. Okay, det er en hel dag. Skal man gå og drikke Monster en hel dag? Skal man jo ikke. Jeg kunne godt købe en af dem her og overleve det. Det vil aldrig blive en favorit. Den er fin nok i smagen. Den dufter af helvedes til. Det bliver for sødt og fissen for mig. Jeg blev helt forskrækket selv der, mand. Den dufter af kartoffelsalat, som jeg lige spiste før. Fy for satan. Lilla. Ja, lige til skralderen. Den her, lige til skralderen. Den her, kan gå an. Den her, jeg vil sige okay en gang imellem. Det samme med den her. Og så er der altså kun en. Der er kun en. En hvid Monster.
Den der, den starter f***ing inden. Ej, hvor den lækker. Så fik vi også testet de bedste monner uden kalorier. Er man en gym rat, så har man altså ikke gået udenom sådan en hvid monner der. De andre er sjov nok en gang imellem. Skal man have den ægte, så er det altså den hvide monner. Er der noget andet, du synes, jeg skal teste, så tag lige og smid en kommentar herunder. Og tak fordi du så med. Kan du have en pissegod dag.